Er du mellem 21 og 30 år? Er du glad for vand? Søger du nye udfordringer? Vil du gerne lære dig selv bedre at kende? Mener du, at du har den viljestyrke, der skal til? Og ønsker du at være en del af en elite? Så se her, hvad vi kan tilbyde dig. Oplevelser for livet. Bliv i stand til at agere effektivt i pressede situationer. Bliv i stand til at samarbejde i enhver situation. Finde dine grænser. Og overvinde dem. Kom ud og gør en forskel. Adrenalinkick, du sent vil glemme. Muligheden for at snakke med en uddannet under elevskoleopholdet. Venner for livet. Hop ud i det. Og find dig selv. Lyder det som noget for dig? Så kom til den næste optagelsesprøve og find ud af, om du har det, der skal til for at blive frømand.